sommervejr. Nu kommer politimester Bastian. Jeg er politimester Bastian, jeg er en venlig mand, for det synes jeg man skal være, hvis man kan. Og jeg går omkring og passer på, at alle har det godt, for jeg synes nu det er flot at have det godt, ja ikke sandt? For jeg synes nu det er flot at have det godt. Jeg har lavet en kattemmummelov, som gælder hvor man går, og i kattemmummelommeloven står: man skal ikke plage andre eller sætte livet til, og for øvrigt kan man gøre, hvad man vil. Ja, for øvrigt kan man gøre, hvad man vil. Herr politimester, det her kan ikke blive ved at gå. Nej, det kan det sandelig ikke. Hvad er forresten, som ikke kan blive ved med at gå? Røverne har været i min butik i nat og stjålet. Næh, har de ovenikøbet taget noget? Om de har. De har taget 4 skinker, et fad med fingre, en halv gris og 5 meter medisterpølse. 5 meter? Jamen, det var da sørgelige nyheder på så dejlig en dag. Røverne må arrestere straks. Ja, så. En ting ad gangen. Først skrive op, og så tænke nøje over sagen. Ja, de skulle have været anholdt for længe siden. Hør nu her, kære slagter. Har du nogensinde arresteret folk, som har en løve? Nej, men jeg er ikke politimester. Jamen, jeg er heller ikke politimester mere, når løven har et med. Om forladelse, herr Bastian, det tænkte jeg ikke på. Så skidt nu være med de dumme røvere, kære slagter. For nu begynder kardemommefesten. Kære alle sammen, velkommen til festen og til vores forestilling. Så jeg tror, det vil blive et hyggeligt program med sang og musik og meget andet. Gamle Tobias vil fortælle om vejret, og lille Camomilla vil spille klaver. Og I skal høre papegøjen fra Amerika. Og Barber Sørensen. Men først vil byorkestret spille vores kendte kardemommesang, og så må I alle sammen synge med, så vi kan få det rigtig fornøjeligt. Her i Kardemomme er det vældig godt at bo. Alle har det dejligt for at sange det med ro. Skummer laver dansesko og bager brød, og aftensolen maler fire rød. Jeg Kardemomme, hvor vi bor. Det er det bedste by på jord. Og politimester Bastian er verdens allerbedste mand. For vi har trommer og trompeter, hvis du trænger til en dans, så Kardemomme bliver bedst og spiller næste nu. Hurra, hurra, hurra på ny. Hurra for Kardemomme by. Og nu kommer så lille Camomilla og sætter sig ved klaveret og spiller og synger 1 og 2 og 3. Hør hvor fint jeg spiller, små og store triller. 1 og 2 og 3 og 1 og 2 og 3. Tælle jævnt og rigtigt, det er meget vigtigt. 1 og 2 og 3 og 1 og 2 og 3. Hvis jeg bare prøver, øver mig og øver 1 og 2 og 3 og 1 og 2 og 3. Kan jeg sagtens lære stykker, der er svære. Vent til jeg bliver stor, så skal du bare se. 1 og 2 og 3. Ja, og nu kommer så noget helt enestående. Papegøjen fra Amerika. En ægte, uforfalsket papegøje, som vil synge en vise om sig selv. Jeg er en papegøje fra Amerika. Min far var papegøje-fiskepakker. Jeg sagde ingenting, men mor hun sagde nu og da. Han lærer nok at tale, når han snakker. Nu synger jeg og falleri og fallera. Hvis nogen spørger mig, hvor jeg kommer fra, så svarer jeg og falleri, haha. Jeg er en papegøje fra Amerika. En dag kom der en skipper ind og købte mig for 45 kroner og en blomme. Jeg spiste blommen selv og skreg hurra og fløj min vej.
og siden kom jeg her til Kardemomme. Her synger jeg og falleri og fallera, og byder man mig sukker, siger jeg ja. For alle vil og falleri, haha, at jeg er papegajen fra Amerika. Ja, og nu vil gamle Tobias synge sin vise om vejret i øst og vest og syd og nord. Værsgo, gamle Tobias. Når en sommer går mod høst, og det blæser koldt fra øst, bliver det vådt og regnfuld vejr, her og der og hist og her. Og i Kardemomme by søger alle læ og lyd, hvis de ikke har en regnvejrsparaply. Når det blæser ind fra vest, bliver det ofte vesten blæst, og så sker det af og til, at det blæser som det vil. Men hvis blæsten bliver til storm, er den ofte så enorm, at en skipper mister skæg og uniform. Men når vinden står fra syd, som et blankt og gyldent spyd, er det let at gå og spå, for der plejer vi at få fuglesang og grønne træer, sommer, sol og alt det der. Hip hurra for sol og sang og sommervejr. Jeg klipper op og birer og friserer dagen lang, og har jeg tid, så dyrker jeg musik og visesang. I Kardemomme Byorkester er jeg første mand, og spiller på min kære klarinet så tit jeg kan. Og når Tobias kommer her med skægget fuldt af fedt, så tager jeg hop ved næsen, mens jeg vasker skægget lidt. Og mens det tørrer, tager jeg mig et lille frikvarter og finder klarinetten frem og spiller denne her. At spille er min største lyst, lad bare skægget stå. Jeg spiller alle stjerner ned, jeg spiller himlen blå. Og får jeg ikke mad i dag, så spiller jeg mig midt, fordi det er min største lyst at spille klarinet. Kære frøken tante Sofie, der er sket noget skrækkeligt. Vores sangerinde er blevet hæs. Kunne de ikke synge en lille sang i stedet for, hva'? Nej, jeg kan kun én sang, og den passer ikke her. Og jo, her passer der alle sange. Ja. Hva? Se nu ja. Det ville være så hyggeligt, frøken Sofie. Hyggeligt? Nu vel, så synger jeg. Sangen passer ikke her, men det bliver værst for dem. Spil! Uhatta, hvor er jeg gal, jeg er så vred og sur. For her i Kardemomme er der ingenting, der duer. Hvis alle bare var som jeg, så gik det nok til sidst. Men ingen andre er som jeg, og det er meget trist. Den gode mester Bastian er glad for sang og spil, men det er ikke det, vi har en panserbasse til. En god betjent skal være streng og bruge magt og lov, og sætte folk i fængsel, hvis de går og laver sjov, ja. Og Syversen styrer vores sporvogn er en fæ, der kører rundt med linje 1, som var det linje 3. Han burde ikke synge, for det lyder ikke pænt. Og være glad og synge, når man ikke synger rent nej. Og drengene i vores by er frække en og hver. De spiser bare sukkerstas og går med sorte tæer. Hvis jeg var deres mor, så skulle de vaskes og have ris, og ikke spise bolcher op. Lakrids og jordbæris. Føj! Næh, Kardemomme er en by for uden kraft og krudt, hvor røverne går ud på rovsløn, det er strengt forbudt. Men prøver de at røve mig, så råber jeg kom an, og giver dem en på kassen og en ende fuld af mand, ja! Ja, tusind tak, kære frøken tante Sofie. Det var en morsom vise. Tak skal de have.
Ja. Det næste nummer er også noget helt enestående. Det er den talende kamel. Ja, det er uhyre sjældent, at en kamel kan tale. Og denne her er endnu mere sjælden. Den kan også synge. Altså, den talende kamel. Jeg går og pukler mellem syd og nord med peber og kanel. Og jeg er kendt i alle byer som den talende kamel. Og det at tale lærte jeg som lille af en dromedar, der havde lært det af sin mor, som havde lært det af sin far. Der ser vældig sjovt ud derinde. Nå, vi har det vel også sjovt, vi der røvere. Ikke så sjovt. Se den der kamel, Jonathan. Ja, altså de kan vel nok sagtens alle de, der får en rigetur på den. Ja, det er i grunden lidt trist, at vi aldrig kan være med til fest og den slags. Men der er også noget andet, jeg synes, der er sørgeligt. Og det er det, at vi røver aldrig kan køre med sporvogn. Jonathan, jeg har en mægtig idé. Nej, så sig, hvad den går ud på. Jo, her sidder vi. Vognstyrerne inde i parken, og derhenne holder sporvognen helt alene. Nå, nu forstår jeg, hvad han mener. Ja, vi røver sporvognen. Det gør vi, drenge. Kom så klatrer vi med. Tror du, vi kan få den til at køre? Ja, vi piller lidt her og drejer lidt der og ringer med klokken. Så går det nok. Herre politimester, sporvognen er stjålet. Nej, det er da vel ikke muligt. Jo, det er. Den stod der, og nu er den væk og borte og forsvundet. Det var mærkeligt. Ja, det er nu også en meget uheldig dag for en sporvogn at blive borte på. Ja. Nå ja, jeg skal notere det i min lomme. Hør her, jeg får en idé. Syversen, kan sporvognen også køre der, hvor der ingen skinner er? Nej, herre politimester. Det er komplet umuligt. Jamen, så skal vi nok finde den igen. Følg med i lovens navn. Vi har fundet sporvognen igen. Her i Kardemomme er der vældig godt at bo. Vi har verdens største bedste sporvogn, kan du tro. Vognen hedder Inge, ikke Snor eller Smart. Og jeg er vognens konduktør. Og vil du køre vi afsted, så bare børn og kone med. En Kardemomme sporvognstur er snart det eneste, som duer. Vi kører godt en kilometer gennem byen uden stans, og vi har trummer og trompeter, mens du trænger til en dans. For rejsen tager et helt minut, og nu er sporvognsturen slut. Hvor er nu min sok? Hvor er nu min stok? Hvor er spilledåsen, der kan spille med alle brok? Hvor er Jespers hat? Hvor er Kaspers kat? Der fik 25 killinger for lige en nat. Jeg er sikker på, at jeg havde dem i går. Hvor er kop og krus? Hvor er skrå og snus? Hvor er bolden? Hvor er nøglen til det lille hus? Hvor er matterne? Og kalotterne? Hvor er bogen, hvor der står om hottentotterne? Jeg er sikker på, at jeg havde dem i går. Hvor er poserne? Med aprikoserne? Hvor er hoserne og dåsen med ansjoserne? Hvor er pillerne? Hvor er brillerne? Frikadellerne og alle karamellerne? Jeg er sikker på, at jeg havde dem i går. Hvor er sæk og spand? Hvor er spæk og and? Hvor er Kasper? Hvor er Jesper? Hvor er Jonathan? Hvor er stol og bord? Hvor er syd og nord? Hvor er pengene, vi stjal fra vores oldemor? Jeg er sikker på, at vi havde dem i fjor.
Jeg skal sige jer, hvad vi burde have. Vi burde have et damemenneske i huset. En virkelig ordentlig husholderske. Så slap vi for at gøre noget som helst selv. Ja, der er nok ikke nogen, der vil tage plads hos os. Ja, måske kunne vi da tage og røve en. Røve en? Det ville vel nok være skægt. Jeg tror, jeg kender en. Hvem er det? Hvem er det? Vi røver frøken Tante Sofie, for hun skal være så utrolig dygtig. Det var en mægtig idé. Ja, hun er vist nok meget galhovedet. Galhovedet. Og vi 3 røver, at der vil ligge bange for et damemenneske. Afsted! Vi lister os forsigtigt frem, når vi skal ud og røve. En dame tager vi med os hjem, for det kan vi behøve. Og hun skal gøre fint i stand og lave mad til alle mand. Ja, godt skal vi have det, så længe vi kan. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Ja, nu skal vi rigtig til at nyde livet. Og hun skal vaske løvens tæer og ordne vores sager. Og hun skal stege flæskesvær, og hun skal bage kager. Og hun skal være havemand og hente øl og sodavand. For nu skal vi være så dogne vi kan. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Ja, det skal vi. Hun bor i det hus der. Det er en enkelt lås. Jeg kan høre noget. Det er da bare frøken Tante Sofie, der snorker. Hun sover i køkkenet. Hun ligger i en hængekøje. Det kunne ikke være bedre, for så hægter vi bare hængekøjene krone og tager hele muligheden med os og Tante Sofie tilgivelse. Og fyre vækket roderi. Her er så ægelt og beskidt som i en svinestil. Men nu skal Jesper hænge i og gøre pænt i standen. Og siden kan han komme ud og hjælpe Jonathan. Nej. Jo. Og Kasper hugger brændefyre op og koger vandet, for der skal bruges vaskevand i balje og i spanden. Når Jonathan er sort som kul og Jesper blå som blæk, så er det klart, at der skal vaskes af og vaskes væk. Nej, jo! En skal have vasket ørerne, og en har vasket tæer, og en skal have vasket hals og hår og fingrene især. Og strækker sæben ikke til, så tager Sofie fat med skuerpulver, sandpapir, benzin og sygevat. Nej, jo! Det er det dummeste, vi nogensinde har stjålet. Det var jo det, jeg sagde. Hun er vældig galhovedet. Ja, det var Kasper, der fandt på, at vi skulle have et damemenneske i huset. Jo, men det var Jonathan, som fandt på, at vi skulle røve en. Det var i hvert fald ikke mig, der sagde, at det skulle være for en Sofie. Nej, det var Kasper. Ja, så siger vi det. Venligt. Jeg tror, jeg har en plan. Kasper, Jonathan har fået en idé. Hvad går den ud på? Hør godt efter. I nat, når frøken Tante Sofie er faldet i søvn, så tager vi da bare og røver hende tilbage til der, hvor vi tog hende fra. Det var en strålende idé, Jonathan. Du er sør med en fiffig fyr. Ja, som en. Gik det efter planen? Alt gik, som det skulle. Tante Sofie er på plads, og ingen har opdaget noget. Hurra! Nu skal vi hjem og drysse op og gå og nye lykken og blæse på Sofie, som nu snorker i sit køkken. Og vi skal aldrig bruge vand, hvis ikke der bliver ildebrand. Nej, nu skal vi leve i rigtig forstand. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Ja, nu skal vi selv til at bestemme.
Og vi skal aldrig vaske op, for det behøves ikke. Og vand i baljespand og kop skal bruges til at drikke. For skrubbe, svamp og sævevand er ikke for en røvermand. Nej, nu skal vi have det som klipfisk på land. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Det er da rart at have sit på det tørre. Vi holder hele ugen fri og røver, når vi kan det. Men aldrig mere stjæler vi en stram og knæven tante. Nu gør vi aldrig pænt i stand, men går og roer alle mand. For nu skal vi dogne så tydeligt på en både Kasper og Jesper og Jonathan. Vi må være stille og liste lidt på tog, så vi kan sætte røverne bag hængelås og slå. De går og handler ilde med vores nattefred, for de er meget vilde og har en løve med. De har stjålet pølser og fars og flæsk hos mig, og skinkemad og finkemad og dejlig oksesteg. Det kan jeg ikke glemme, og jeg er meget vred, for røverne er slemme og har en løve med. De har stjålet kage og mel i min butik, og 1000 sukkerkugler og en masse andet slik. Jeg ville helst fortrække, når den slags finder sted, for de er meget frække og har en løve med. Jesper og Jonathan. Ja, det gør vi skam. Hos byens slagter tager vi kun et enkelt fad med finker. En oksesteg på 20 pund, lidt svars og nogle skinker. Til løven røver vi en gris, en lille en, naturligvis. Men ellers så nøjes vi med pølser og and, både Kasper og Jesper og Jonathan. Ja, det gør vi. Lidt må man jo have for at kunne leve. Hos byens bager går vi ind, men røver kun lidt smuler. Lidt brød, lidt mel, en slikkepind og 1000 sukkerkugler. Det hænder dog, at Jonathan vil have en honningkagemand. Men ellers så tager vi os kun en tår vand, både Kasper og Jesper og Jonathan. Se bager. Han har glemt at låse døren. Der var vi vel nok heldige. Så kan vi bare lige gå lige ind. Næse i honningkager. Nu er I fanget hver og en. Det var vel nok ærgerligt, altså. Det var det, jeg sagde, vi skulle have taget løven med. Bager, bind røverne sammen i række, og så afsted til politistationen. Er der noget at røve der? Stille! Så I har altså været hos bageren og stjæle brød? Ja, det har vi vel så. Nå, vent lidt, det må jeg skrive op. Kan du gentage det? Nå ja, det har vi vel så. Vel så. Ja, lad mig nu se. Det bliver fængsel i 48 dage. Det var længe. Ja, men I skal nok få et hyggeligt værelse. Får vi også med? Ja, 3 gange om dagen. Nå, så gør det ikke så meget. Så gør det ikke så meget. Jeg er en venlig kone, som gør en masse gavn. Og jeg og min dejlige Bastian er gift i lovens navn. Min mand er ingen doven krop, men hjælpsom, flink og sød. Han trækker altid øllen op, når vi får øllebrød. Han holder ro og orden i Kardemommeby. Men Kasper og Jesper og Jonathan har stjålet mad på ny. Nu sidder de som fanger her på grund af rand og rov. Og skønt de volder lidt besvær, så har vi det skam sjov. Men alle 3 er flinke, og ingen af dem slås. De siger, de har det fortrinligt her, og hygger sig hos os.
Og hvis de mangler øl og dram, så nøjes de med te. Ja, den slags fanger er det skam, en sjældenhed at se. Her har vi det nok hyggeligt. Det er næsten som om vi var ærlige mennesker. Jeg får helt lyst til at vaske og smuksere mig lidt. Ja, måske vi skulle prøve. Bare en lille smule. Vaskens ærmlås slutter i sig selv, men vi vil vaske os lidt alligevel. For vi vil med os og fælde vi kan, i huset her og få vaske igen. Det var vel nok dejligt. Altså, jeg synes det virkelig. Ja, og så ligesom jeg hører bedre, end jeg plejer. Nå, røver, hvordan går det? Strålende, fru Bastian. Men hør ham der, det kan da ikke være en af jer. Jo, det er en af os, for det er Jesper. Jamen, han har da bare vasket sig. Det trommer udenfor. Det er brandtrommer. Kasper, Jesper, Jonathan, kom hurtigt med. Det brænder i tårnet. I må redde papegøjen og hunden til Tobias. Og der er Jesper på papegøjen. Ja, det er vel nok nogle guttermænd. Hurra for røverne. Vi vil synge en sang med humør, hurra, hurra, for de tre, som var røvere før. Hurra, hurra, de er fri alle tre, som vi ser. Og der er ingen røvere mere, ikke her. De gik mod igennem højen for at frelse papegøjen. De skal have et hurra, eller flere hurra, hurra. Vores brandmajor er så reel, hurra, hurra, og han ejer en brændende sjæl, hurra, hurra. Vi får cirkus med flot direktør, og en løve med vældige klør, og herr Jonathan, det bager, han skal bage, han